Passer du på grundvandet? Eller er du bare skide ligeglad? Det vil vi lave om på. Hvad siger børnene? Forstår de det? Ja. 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 Ja, lidt. Hvad er en septiktank? Det var vist et eller andet afløb. Eller så var det bakterier eller sådan noget. Det var forkert. Det er den, som vandet renser. Ja. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvor er en septiktank? På landet. Ja! Hvad må man gerne putte i toilettet? Vand. Og man putter toiletpapir. Pølser. Tis. Og edderkopper. Man må putte alt det, der kommer ud af numsen, og man må få det, der kommer derudad. Og det der papir. Ja, så det papir der. Ja, hvad skal man putte i? Og pølser. Ja, det siger mor også. Hvad må man ikke komme i toilettet? Tyggegummi for eksempel. Og sådan noget olie og sådan noget spray noget til håret eller sådan. Det er store madrester, og man må heller ikke putte medicinrester i toilettet. Og olie. Putte medicin og sådan noget. Og hvad mere? Man må heller ikke putte pensler og sådan noget. Det er nemlig bare rigtigt, ja. Hvad er en kloak? Det er sådan noget på en vej, som der er, så der er sådan nogle huller. Hvis der kommer noget regn, og så som der går derned, så går den sted hen. Det er der, hvor alt vandet det kommer ned først. Og så kommer det over i sådan en stor runding. Og der har jeg gået forbi og kørt forbi. Ja, det er helt rigtigt. Ja. Hvorfor skal vi passe på grundvandet? For ellers så løber det ud. Fordi det koster penge. Nej. Det er fordi, at i Danmark, der er vi heldige, at vi har noget rigtig godt vand, så derfor skal vi nemlig passe på det. Fordi at vandet det er meget rent hernede i Danmark. Det er det ikke så meget i andre lande. Det er også det samme, jeg vil sige. Så får vi frisk drikkevand. Ja, det er i hvert fald, ja. Yes. Hvor forsvinder spildevandet hen gennem afløbet? Kloakken. Og så
binder det ud i sådan Et langt ja, så er det rør. røragtigt. Og så kommer det ud I havet, når det har været igennem alt det der rens. så forsvinder den ned i kloakken, og så er der nogen, der gør det rent, og så kommer det ned til grundvandet. Og i forskellige bassiner. Det kommer ned i kloakken, og så kører det videre med nedløbsrør ud i Ja, havet. ja, Og så giver det til damp, og så kommer det op i skyen, så falder det ned som regn, så kommer det ned under grundvandet, og så får vi væk. Ja, yes og ja. Det betyder alle sammen ja. Hvor meget ved din far om kloakker? Han ved nok lidt, men ikke så meget. Jeg tror, han ved vist ikke så meget om det. Det gør min far heller ikke. Min mor og far, de ved masser om det. Men jeg har ikke spurgt dem så meget, hvad de ved så mest om. Ikke så meget.